Ja, så tager vi lige et billede af fars nye legetøj her. Sådan en Messerschmitt 200, eller KR 200 Cabriolet. Jeg skal næsten længere fra, så man kan se det ordentligt her. Så kan vi prøve at zoome ind lidt. A beautiful one. Gå lige rundt om den over på den anden side her. Flot og velholdt. Det er jo spændende at se, hvor lang tid jeg får på at holde den. Der kommer ind og smider en pose penge, så det var i vende. Håber, jeg får glæde af den. Gå ind og kigger ind i. To sæder. Der sidder ligesom bag hinanden der. Med sådan en gedebukkestyr nærmest. En totakter, 200 kubik. 11 heste. Så det er jo ikke nogen racer, men den har da kørt noget med. Taget medaljer for et 24 timers løb, hvor den lå på 110-15 stykker i 24 timer. Der er den der verdensmester i. Så holder vi en pause her, så bliver den klædt på, så man kan se, når den ikke er cabriolet.